Godmorgen alle sammen. Klokken den er 10 eller sådan noget, og min mor har heldigvis været endnu tidligere for at fodre ham. Men ja, jeg er lige på vej op til ham, fordi vi skal ride her klokken 11:30 cirka, og vi skal ride en bronzetur, som går i LB 2-stjernet. Yes, det bliver mega spændende, men ja, nu er jeg i hvert fald bare lige på vej op til ham, så at jeg kan få ham gjort klar. Nå, hallo! Har du så godt i nat, skat? Nå, ja. Så godt. Åh. Nu er jeg lige kommet ned til Alonso. Yes. Han har fået sådan en fin boks. Der er faktisk okay godt med plads. Men jeg tror lige, jeg venter lidt med at begynde at gøre ham klar. Fordi klokken den er nemlig kun sådan... Ja, 10:30. Og vi skal jo først ud klokken 11:30. Så der er stadigvæk en time til. Så måske går jeg sådan op og sætter lidt springning eller sådan noget. Nu er vi lige i gang med at sadle op. Er det ikke træls at have en mor, der er ridelærer? Hun ved bare alting. Det er mere træls at være sammen med dig. Bare det, at den brænder. Okay. Nej, det var for sjov. Nu er vi i gang med at sadle op. Nå. Kom her nu. Kom. Ja, det er dygtig. Det var godt, Alo. Det var en herre. Vi kom tilbage fra at have været første klasse, som var i LB 2-stjernet, og det gik egentlig fint, men vi fik gå på det næste spring i omspringningen, så til næste runde skal jeg lige have lidt mere energi. Så er vi klar igen. Hej igen alle sammen. Lige nu er jeg på vej op til vores campingvogn for at få noget at spise, fordi jeg ikke spist andet end morgenmad sådan klokken 9 eller sådan noget, klokken 3:30. Men ja, jeg har bare været op og se sådan lidt springning i en times tid, men nu er jeg bare gået ned og få noget mad, fordi jeg er lige ved at dø af sult. Okay, jeg har været nede i campingvognen i sådan et par timer nu, og jeg er faktisk lige på vej ned til Alonso igen med nogle slapper, så han kan få energi til næste klasse, som først starter om, ja, mange timer. Nå, Narlo er sød. Hej Narlo, skal du have slapper? Ja, du skal. Nej, vent nu. Og jeg filmer også bare lige Narlo på min telefon, fordi jeg har glemt mit kamera nede i campingvognen. Rigtig flot. Jeg gider ikke komme ud i skålen. Lækkert. Nu er jeg lige kommet ned til Alonso, efter vi har gået bane. Og han virker ikke klar til, at han skal i gang. Alo, er du træt? Ej, jeg kan næsten ikke finde... Ej, Alo. Hej, musen. Nå. Ja, du er træt, skat. Nå, du er træt, skat. Nu er vi kommet tilbage fra anden runde, og det var en mega fin runde, men vi fik desværre en dum tilbud. Og nu er jeg i gang med at ordne ham til i morgen, så han kan komme ind i sin boks. Hej. Alonso, du æder den. Du skal slikke på den. Du skal slikke på den. Au, Alonso. Slik. Ja, det var godt. Dygtig. Nu er Alonso blevet pakket til natten. Har fået vrab, har fået back on track på og staldækken, og han har også fået flettet sin hale. Yes,
som får krøller i morgen. Og klokken den er 10 eller sådan noget. Så vi vil snart gå op i campingvognen. Så vi kan blive klar til en dag i morgen også. Kan du sige godnat, Alo? Ja, det er dygtigt. Godnat. Moving like the speed of sound. Feet can't keep on the ground.